Hvorfor har du din inspiration fra? Åh, det er et godt spørgsmål. Det er jeg glad for, at du stiller mig det spørgsmål. Det er jeg glad for. Matt Dillon. Ej, Matt. Yes. Så det var op til udgivelsen af den her film. Præcis. Hundebryster, er det også natur? Altså, hvor er grænsen mellem natur og plastik? Jeg opdager nye planeter at vandre på. Ja. Åh, jeg så lidt noget pålagt der, ja. Så trillede det her hoved ind for mine fødder.